Nu skal I faktisk gå med op til Bent Fabricius. Nu skal vi faktisk derud af. Nu skal vi op til chefen. Ja, fordi I skal jo lige... I har muligheden for i hvert fald at give ham et par ord, et lille fødselsdagsrap med på vejen i det nye årti. Fornøjelse. Mod op i 90'erne, ikke? Ja. Du har jo kun... To fans kommer vi med her, Bent. Ja. Ja, hvor må man stå? I skal stoppe. I må gerne, meget gerne stå på den side. Okay. Ja. Så omringer vi lige fødselaren. Ja. Hvad skal du sige? Unge Fabric, hvis vi nu skal sige noget pænt om dig, kunne du så ikke spille et eller andet til det? Og husk lige sådan nogle 4/4-dels. Det er romantisk, eller skal det være morsomt? Det er altid romantisk. Ja, vi hænger altid. Det er rent bromance, det her. Vil du brække ned, eller skal jeg sige noget? Lad mig da bare starte. Dengang, da jeg var lille, ville jeg gerne være kendt. Men når jeg bliver stor, vil jeg gerne være Bent. Mr. Matador, den fjerde mand i Olsen-banden, der startede dengang, at hardcore gadeslæring, det var på med vanden. Klaverbokse Muhammad Ali Kat, helt helt af hængslerne. Og Bents næste hit, det bliver Sådan er det i 90'erne. Ja, jamen, tillykke til den gamle dreng med flest lys i sin lysesdage. Fester ligesom nytår, 90 års fødselsdag. Normalt er DJ Static altid ondt på vinyl, men i dag er Bent Fabric ham, der er rundt om et flyl. Bent Fabric fabrikerer syg musik, og om 10 år får du gratis briller nede i synoptik. Tak for det. Tak til Per Vers, altså jøden. Tak, og stort tillykke til Bent Fabricius Bjerre med fødselsdagen på søndag. Nej, og tusind tak, fordi I alle sammen kiggede med. Så, det var Katos. Vi ses. Vi ses.